klar til at se mit juleshow? Eller vil I hellere se Pyrus' juleshow? Så må vi jo se, om han snart kommer. Og ved I hvad? Børnene hernede sidder foran scenen, og de voksne lidt længere bagud. Tak. Og så skal vi se. Men ved I hvad? Skal vi kalde på mig, eller skal vi kalde på Pyrus? Æv, det er jo mig. Nå, er I klar? Pyrus! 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 Jeg tror slet ikke, han kan høre jer. Prøv lige igen. Hej Pyrus. Der kommer lige noget herovre. Så, godmorgen. Er I friske? Mor og far? Prøv at høre, 10 stille børn, jeg snakker ikke med jer. Mor og far, er I friske? Mormor og morfar? De sover. Er du mormor eller morfar så? Du er mormor. Og storebror? Er der nogen her, der er storebror? Ja? Er der nogen her, der er storesøster? Nej. Er der nogen, der skal have en lillebror lige om lidt? Du har lige fået en. Jamen, jeg har faktisk lige set ham. Ja, han var derovre sammen med din mor. Hvad hedder han? Holger. Hedder han Holger? Og hvad er det nu, du hedder? Valdemar. Og hvad er det nu, du hedder? Jeg kan næsten ikke huske det der. Kan du næsten ikke huske det? Skal jeg huske det for dig? Ja, du hedder så Julius. Ja, det gør jeg fra. Hvor vidste jeg det fra? I har været her før, nemlig. Og vi må komme op igen. Ja, kom op med jer. Sådan. Nå, men ham Holger der, er han sød? Ja. Hvad siger du, Julius? Jeg ved ikke, hvad du synes. Du ved ikke, hvad jeg synes? Jamen, jeg så, om han er... Jeg tror, han bliver rødhåret også. Tror I ikke det? Er det i orden at være rødhåret? Ja, det er det nemlig. Og det er derfor, jeg ved, hvad jeg er mest glad for. Ved, hvad jeg er mest glad for i hele verden? Ved, hvad jeg er mest glad for i hele verden? Det er, at jeg er mig selv. Ja, ja, og du dig selv. Og Julius er sig selv. Og Jule er sig selv. Og vi skal lige snakke med, vi skal snakke om Jule lige om lidt. Der er sket en katastrofe. Har I hørt det? Har I ikke hørt? Verden er rystet. Nå, men det tager vi. Vi tager lige mig selv først. Hvis jeg nu var Candice, så ville det ikke være lige så sjovt, vel? Vil det være lige så sjovt? Nej! Det er der en, der kunne sige fra der, hva'? Ja. Ja, I ved godt, når man er heroppe, ikke? Ja, nej. Så er man tvunget til at danse med. Man er tvunget til at synge med. Ikke dig, Jule. Kan I synge? Ja, skal vi ikke lige blæse det hele af med en rocksang til en start? Altså den der, jeg vil bare være mig, og jeg gider ikke at være alle mulige andre, og det er mig, der bestemmer. Det er os, der bestemmer. Basta! Sig det! Det er os, der bestemmer! Det er os, der bestemmer! Ikke de voksne! Ikke de voksne! Må man godt gå ind i Merkur og bare tage en skål? Ej, det er okay. Det er fedt. Jeg skulle bare lige tjekke. Godt. Hvor er vores... lyd? Hvor er du hen, når du... Vil de være så venlige at trykke på knappen? Og så bare skruer. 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 Ja, skruer.
fuld af lærdom, der er bøger fuld af ord, der er regler, der fortæller, hvad man synes og ved at tro. Der er påbud, der er ombud, der er tilbud, der er forbud, men jeg tror, jeg melder afbud, ja. Til deres gud, nogen lader sig operere for at få en antud. Der er tilbud, der er udbud, der er opbud, der er tilbud, men jeg tror, jeg melder afbud, ja. For jeg vil hellere flippe ud, for jeg vil bare være mig, som jeg er nu på tag. Når de andre går til højre og dribler, man skal kunne være sig selv, ja. Det kan man sige sig selv, for jeg vil bare være mig, som jeg er nu for sig. Når de andre går til højre, dribler jeg den anden vej, ja. For jeg vil bare være mig, og hvem er det? Har du hilst på drengene? Ja, det har jeg. Nå, det var godt. Der er noget med dine bukser. Du må ikke passe de andre. Og så... Ej, jeg skal lige hilse her. Her er Julius. Og her er Valde. De har været her trofast hvert år. Og de har den mest vidunderlige mor, men hun har så gået hen og fået sig en søn, som så hedder Holger. Så der har ikke været tid til at sy nye bukser til Julius. Kan du mærke, hvad vej det går? Eller hvad siger du? Jeg syr en bamse til dig. Har hun ikke det? Hun ved det ikke. Altså, det skal så også høre med til historien. Hvert år, jeg har været her. Ej, nu bliver jeg ked af det. Ja, hvert år, jeg har været her, så har moren strikket og hæklet og syet en smuk figur fra julekalenderen. Men så kom der så en i vejen. Hvad hedder han? Holger. Ja, og vi kan godt finde ham, kan jeg forstå. Nå, der er ikke noget at gøre ved det. Vi tager det med godt humør. Nå, Julie, tilbage til dig. Du ved godt, at de har aflyst en julekalender på TV2. Ja. Og ved du, hvis skyld det er? Det er ikke min. Er det ikke din? Nej, for jeg har fundet mig selv. Nå, det var ikke det, du spurgte om. Nej, det kan jeg ikke huske. Nej, det tror jeg ikke. Men jeg vil bare sige til jer, og det bliver bare, det her det hedder oplysning, borger og samfund. Er I klar? Den der julekalender hedder altid julemand, den har man droppet, fordi, det, og det skal man, åbenbart. Fordi der er nogen, der, og det, jeg siger ikke hvem det er, men de synes ikke, at det er i orden, det vi har lavet, noget af det. Men ved I hvad, jeg har tjekket sammen med Candice, fordi
fordi vi hjemme hos os hjemme i Rigsarkivet, der har vi har fået tv. Og der kan vi gå på nettet. Ved I hvad? Og man kan se TV2 Play. Jeg kan da se TV2 Play, det kan da sagtens. Og jeg kan også se fodbold. Australien mod Danmark på onsdag. I fodbold. I VM. Okay. Vidste I det herovre? Nå, det er okay, fedt nok. Okay, så der er også tit nogen, der spørger. Hvad er dit yndlingsslik? Så siger jeg, kan sådan set lide alt slik. Der er bare lige en enkelt ting, jeg ikke er så glad for. Og det tænker jeg, det er nok fordi, man, hvis man skal tage det, så er man syg. Og det er ikke fordi, jeg vil signere nogen fra Esbjerg. Og det var det sidste, jeg kunne finde på. Men den hedder altså Fiskerens Ven. Eller Fisherman's Friends. Og den er hård. Har I prøvet den? Nej. Prøv at høre, lad far klare den. Ja, nå, men uover det, nej, jeg vidste ikke det. Jo, det må jeg må godt klare. Og hvordan kan vi vinde VM så? Kan vi vinde VM? Ja, tak. Skal man tro på det, ellers så sker det ikke. Er det ikke rigtigt, Jule? Det er fuldstændig rigtigt. Det er ligesom med julegaver. Nu skal jeg spørge, har du noget forhold til slik? Jeg vil sige ja. Jeg er mere til risengrød. Eller er det bare risengrød det hele? Det er risengrød og dobbeltsmørklat. Nå, okay. Om jeg godt kan lide risengrød. Hvad tror du? Nej! Hallo og lige et øjeblik. Det er vist lidt forkert. Det kommer an på, hvem du spørger. Altså, jeg er overbevist. Jeg er blevet meget klogere. Har du spurgt Jan? Jamen, ham skal man ikke snakke med lige nu. Han er kedelig og træls og en gang imellem skidesur. Nå. Hvis man spørger mig, om man skal være fornuftig, skal man være fornuftig? Prøv at høre, det er snart december. Skal man være fornuftig? Skal vi have noget i vores sok, godt sok om morgenen? Og hvad skal det være? Hvad skal det være? Risengrød. Sku da ikke din sok, din knallert. Skal vi have slik i sokken om morgenen? Er slik sundt? Er slik sundt? Nu kigger jeg lige på dig. Er slik sundt? Nej, bliver der sagt. Har du børn? Du har to. Der har du sandelig været dygtig. Og de får aldrig slik. Nå, okay, lidt gør de. Men hvad skal man huske, når man har spist slik? Det er vigtigt. Lad være med nej. Man skal børste tænder. Skal man børste tænder? Og når jeg siger halli hallo, hvad siger I så? På en gang, halli hallo! Skramlet! Der må godt danse lidt med. Slik, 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 slik. Man kan også bare bevæge sig, så rasker kiloene af. Der er nogen, der er glade for en ræven gulerod. Der er nogen, der kan lide at spise kød. Nogle spiser kalvehaler eller syltet grisefod. Andre foretrækker svedet øllebrød. Jeg siger halli, hallo! Halli, halli! Der er nogen, der går i gulvet, når de ser en solnedgang. Eller dufter til en lille blyviol. De kan ikke se det smukke i en chokoladestang. Og de siger gerne nej til en gajol. Jeg siger halli, hallo! Der er der ingenting, der kommer op på siden. Der er slik, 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 slik. Giv mig gutter, giv mig gutter. Store, tykke, nougatmåtter. Med konfine, skumbananer. Lakrids i lange baner. Giv mig bløde boller eller. Giv mig bløde karameller. Giv mig mere, giv mig mere. Giv mig meget, giv mig mere.
min metode helt perfekt, for jeg kommer hele slikbutikken rundt. Jeg siger halli, hallo! Jeg er ikke noget mod at få det æble nu og der. Jeg kan også sagtens spise en banan. Ja, jeg kan faktisk klare op til 14 frugter, hvis jeg skal. For hos andre dyre lavede marcipan. Jeg siger halli, hallo! Der kommer op på tiden. Ja, slik, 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 slik. Giv mig gulv for at give mig godt der. Store tykke nougatmotter. Lidt for fine skumbananer. Jeg kris i lange baner. Giv mig fløde boller eller. Giv mig fløde karameller. Giv mig flere, giv mig mere. Giv mig giffen gaffen. Giv mig giffen gaffen. Ja, giv mig giffen gaffen. Ja da. Ja. Uha. Kan I holde varmen? Ja, det er meget lækkert. Nu er vi jo i Jylland nu, er det ikke rigtigt? Ja, det er meget rart. Det er trygt at være i Jylland. Her køer og fisk. Det er der ikke over på Sjælland. Der er kun mennesker. Det er faktisk lidt trist i længden. Nå, men hvad siger du? Julemanden. Ja, her er nissen, og her er julemanden. Har du travlt, PT? Ja, jeg synes, jeg har rigeligt at se til. Er der mange børn, der ønsker sig noget? Det er der faktisk. Ja, jeg kan også spørge, hvad ønsker I jer? Penge. Det kan man ikke ønske. Slik. Det kan man heller ikke ønske. Ej, prøv, hey, børn. Hey, tidligste. Prøv lige at sigte lidt højere. Er der nogen, der ønsker sig en ny iPhone 14 Pro? Det nye PlayStation? Ja, okay, det er også voldsomt, er det ikke det? Der er faktisk mange, der ønsker sig en kæphest i år. En kæphest? Ja. Ej, hvor fedt. Ved I, hvad en kæphest er? Ved I det? Ved du, hvad en kæphest er? Hvis du får det at vide, så tror jeg godt, kan jeg huske det. Okay, så skal du bare høre her, Valle. En kæphest, det er sådan en pind, som har en hestehoved. Er det ikke rigtigt, Jule? Det er nemlig rigtigt. Kan I huske det, mor og far? Bedstfar, mormor. Nå, så har man sådan en pind med et hestehoved på, og så stikker man den ind med en ben, og så rider man på den. Og så hvad siger man, når man rider på en hest? Yeha! Er det rigtigt, hvad jeg siger? Nå, men en kæphest, det var da en god idé. Den kan man kan også selv bygge den. Kan man ikke, far? Hvad? Ja, det er da spændende opgave, hva? Ja. Nå, men i alt det her, så er vi jo faktisk nødt til. Og nu kommer jeg tilbage til dig, Jule. Altså, du kan godt huske, hvad Peter A.G. han sagde. Ja, han har sagt til mig. Men han har altid sagt, to hurtigere end sjæler. Det ved I godt, hvad jeg gør, mor og far. Ja, det ved du godt, hvad. To hurtigere end sjæler, så nu tager vi en sjæler. Og det er en sjæler, der giver mening. Det er ikke så tit, de gør det, synes jeg. Ja. Sidst jeg havde en sjæler, det var med Candice. Det er længe siden efterhånden. Hun sagde, Pyrocenter Pullegris. Hvis du havde taget dig sammen, da vi var yngre, så kunne vi have haft sølvfrølup i dag. Er der nogen her, der har sølvbryllup? Har du sølvbryllup? Nå, det er også fair nok. Nå. Men for at leve, så skal man have fast føde.
Man skal have fast føde. Og nogen kan godt lide frikadeller. Hvem kan godt lide frikadeller? Nogen kan godt lide flæskesteg. Nogen kan godt lide grøntsagstærte. Nogen kan godt lide fisk. Hey, vi er i Esbjerg. Kom nu. Kan vi ikke lide fisk? Kan vi ikke? Oh, vi kan godt lide fisk. Ah, prøv lige at høre. Sådan en pivark op i sovs, det er da. Det er da andet, det vist. Nå, men hvad med risengrød? Spiser I det? Ja. Fordi jeg har faktisk lavet en sang, den hedder Uden til risengrød. Og jeg skal have jer til at hjælpe mig. Og det er hver gang, jeg gør sådan her med armen. Prøv lige at gøre sådan her med armen. Ja, men det er nemlig rigtigt. Hvad skal man så skrige? Risengrød! Jeg sagde, hvad skal man så skrige? Risengrød! Prøv på en gang. Risengrød! Julie, de kan godt selv. Prøv lige herovre. 1, 2, 3. Ja, det er flot. Herovre bagved. Hej, er I vågne? Godt. 2, 3, 1. Det er flot. Så er det de voksne. Er I klar? Så er det også to igen, hva'? Jeg så ikke, du sagde risengrød. Nej, det gjorde man. Man må ikke lyve, så det er også to nu. Resten ti stille. 1, 2, 3. Ja, alle sammen! Risengrød! Ja da! Nå, skal vi sige, hvorfor? Skal vi køre med skrammel? Vi kører med skrammel. Og det her, det er en sjæler, så man må godt lige danse med den, der står ved siden af. Føler dig lidt slat. Er du træt og svag og udkører klokken fem? Er du ikke helt på toppen? Er du slap i hele kroppen? Og kan du ikke finde hvad og hvor og hvem? Så er det simpelthen fordi at du har brug for ny energi. Jo. Kom så! Hvad skete der lige der? Ingen skid. Der er sket... Hey, du var voldsomt ukoncentreret. Jamen altså, så, når man har stillet sig der, så skal man være med. Du kan også komme herop. Nej, så stå der og være med. Nå, prøv at høre. Havde vi ikke en aftale? Mormor, havde vi ikke nok? Ja, det havde vi. Når jeg gjorde sådan her, hvad skulle I så skrige? Risengrød! De voksne! Risengrød! Og det er faktisk sådan. Det ved I godt, fordi vi er så tæt på den tyske grænse. At jeg kan godt, jeg har lært én ting på tysk, det hedder immer nach vorne. Det betyder på dansk. Hvordan man siger risengrød på tysk? Risengrød. Ja. Immer nach vorne, eller altid forfra. Så jeg stopper, hvis jeg ikke er tilfreds, så bliver det hep, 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 hep. Hvis jeg ikke er tilfreds, så bliver der stoppet. Og hvis jeg stopper for hver gang, så rykker du tættere på scenen. Så du styrer den her afdeling. Så, det er der. Så du, vi har en aftale. Godt. Forfra. Så kører vi. Vi er spændte som flisbuer. Kan du ikke sove om natten, når du føler dig lidt slem? Er du træt og svag og udkørt klokken fem? Ja. Er du ikke helt på toppen, er du slap i hele kroppen? Kan du ikke finde hvad og hvor og hvem? Så er det simpelthen fordi, at du har brug for ny energi. Jo, kom så! Risengrød!
vitamin. Risengrøden er fin. Ja, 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 flot. Lider du af hovedpine, kan du ikke længere grine. Er der selv og alt det andet, der er sjovt, ja. Er du trist og deprimeret, er du ikke motiveret for at hygge med de andre, når de er flov. For det er simpelthen fordi, ja, at du har brug for din energi. Jo, jo, kom så! Det er den allerbedste kur. Igen! Det er det eneste, der duer. Ja, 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 risengrød. Det er den bedste medicin. Jeg har brug for en vitamin. Risengrøden er fin. Giv mig den, øs mig den, skænk mig den og ræk mig den, inden jeg går af mig. Hit med den, af med den, ind med den og ned med den. Ja, jeg kan ikke få nok. For jeg er den allerbedste kur. Det er den bedste medicin. Øllebrød er rent til grin. Hvem har brug for en vitamin? Hey! Risengrøden er fin. Og kan du ikke spise mere, så spiser jeg. Ej, ikke din lille. Nå! Det går egentlig meget godt. Hvordan, kan I lige være herop? Er der andre, der kunne tænke sig at komme herop? Jamen, så bare kom. Der er Jule her til at passe på jer. Er det ikke rigtigt, Jule? Jo, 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 jo. Okay. Okay. Der kan jeg godt se, at Centermarken vil, men det er vi ligeglade med. Jo mere kaos, jo bedre. I ved godt, når man kommer herop, så skal man danse. Det er godt. Det er fordi, vi hørte det. Der kom, vi hørte de sidste breaking news. Vi hørte de sidste breaking news. Pyrus, han skal være med i Vild med Dans. He wish. Men prøv at høre, jeg har forberedt mig. Eller Candice har forberedt mig, fordi det er et stort pres at være med i Vild med Dans. For det har vi nemlig set, det kan vi se i tv nemlig. Og hun har, så tror jeg, hvis prøv at høre, vi skal lige igennem midten her. Kig på mig, børn! Kig på mig. Godt. Alle dem, der står på den linje, altså den linje derovre, de kigger den vej. Og I falder ikke ned, så bliver jeres far og mor sure. Og alle dem, der står på den linje, altså den linje, de kigger den vej. Vi kigger herom. Ja, fordi det er synd for dem derom, hvis de bare skal se numser. Altså ikke bare numser, men bare numser. Godt! Nå, altså, I kan ikke se, hvad jeg laver. Kom, vend jer rundt igen. Fordi vi skal lige lære den... Voksne, er I med? Hvis der er nogen her, der falder, så griber I. Mormor, du skal faktisk herom foran og stå så. Ja, det skal du faktisk. Det er nok bedst. Det tror jeg. Ja, man skal uddelegere opgaver. Fordi så føler menneskene sig involveret og med. Det er det. Føler I jer involveret? Ja, fordi alt andet vil være meget mærkeligt. Godt! I kigger på mig alle sammen også, og dem, der har børn på nakken, de skal nok lige være lidt forsigtige. Fik I den børn på nakken? Godt. Fed hat. Ja. Yeah. Godt, så gør vi sådan her. Op med højre. Ja. Ja, nej, det er ligegyldigt. Ja, men prøv at høre, du tager bare en arm. Ja. Er vi ikke ligeglade med det højre eller venstre? Tag en arm. Så gør vi sådan der. Det kan godt være, at det lugter lidt af fisk, men sådan er det jo. Sådan, ja. Og så tager vi den anden arm. Ja, det er godt. Og så gør vi sådan her. Og så kaster vi en lasso. Hvad skriger man, når man kaster en lasso? Uhuh, Mickey Mantle Cowboy. Nej, hvad skriger I? Yeah! Må jeg høre, yeah!
så laver vi et lille... Alle undtagen os heroppe på scenen laver et lille hop. Må jeg lige se jer hop? Ja, I skal prøve at høre. Det er sløjt, det der. Jeg bliver nok nødt til at tage et andet ord i min mund. Det er ringe. Prøv lige 1, 2, 3, hop! Ja, ikke herop. 1, 2, 3, hop! På én gang! 1, 2, 3, hop! Det der, det er simpelthen et slatten Vesterhav. Det er ikke nok. Okay, og når vi så har gjort det, så gør vi sådan her. Jeg kan godt mærke, at I er mest til håndbevægelser, hva'? Ja. Og så, hvad skal vi gøre efter den? Så gør vi sådan her. Jule, kan du prøve at være lidt lækker? Nej, det er godt. Og så kommer den gode. Der må vi gerne være med heroppe alle sammen. Prøv lige at se, nu forsvinder jeg lige i mængden. Ja, hvor blev han, ikke? What? Han kan trylle? Tror I på, at jeg kan trylle? Vil I se mig trylle? Jeg kan ikke høre, vil I se mig trylle? Glem det. Nå, vi kommer hertil. Prøv lige, hey voksne. Tag lige det her seriøst et øjeblik. Jeg bevæger jer helt herud. Nogle af jer kommer helt ud fra blåvand af. Altså, lige. Er der nogen, der bor i blåvand? Nå, så jer ting da. Nå. Okay, Esbjerg. Okay, jeg bliver helt bange. Jeg bliver lige. Nå, prøv lige at høre. Gør lige sådan her. Man behøver ikke at gå så langt ned. Man gør bare sådan. Ja, det var heller ikke jer. Jo, det er jer. Ja, okay. Julie, skal vi ikke bare køre? Vi kører. Ja, vi kører. Er vi klar? Yeah! Man danser. Nej, man er med i et nyt billede. Jeg danser ikke gerne vals. Det er kedeligt og blegt. Og folk er for folk, der går i træsko. Skal du have mig ud på gulvet, skal det være tungt og sejt. Og hvad du bluen, den er hæftig, siger jeg værsgo. Kom her, sætte til det fød. Når jeg er ude til en fest, og hvis ikke når jeg er gang, så ikke lige meget, hvad de spiller. Er det rumba eller tango, vil aftenen blive lang. Men er det sådan, så er det først, at pigerne briller. Når jeg sidder til en øl, og er nullet. Så er der bare lidt freedance. Kom over, hvor er du da? Freedance! Er I klar? Højre! Kom her, sætte til bøl. Om vi skal sende børnene ned, eller skal de have lov at blive stående? Ned med børnene! Bliv stående! Hvad synes de voksne?
Ja, børnene bliver stående. Ja, ja, det er meget. Glæder jeg til juleaften? Ja. Men jul, det handler jo om, man skal være hvad? Sød! Ja, og god ved hinanden, ikke? Ja! Og være... uartig! Får man så julegave, hvis man er uartig? Nu kigger vi over på jule. Ej, det gør man ikke rigtigt. Vil du ikke have julegave? Ja. Hvad skal du så være? Jeg ved godt, det er svært at sige det, men prøv det. Ej, det hedder Arti. Kan du sige Arti? Arti. Arti. Der fik vi det. Godt. Det, så er vi enige om det. Skal I give nogle julegaver til nogen? Hvem skal du give julegave til? Min mormor og morfar. Er det ikke hende, der står dernede? Ja. Ej, det kunne det godt. Er de her? Ja, jeg har rullet det lige nu. Mormor er her. Hvor er din mormor henne? Du står mormor, der. Hej mormor! Nå, det er der. Hej mormor! Hvad ønsker du dig i julegave af dit barnbarn? Hørte du det, hun? Mormor ønsker, at barnebarnet skal være ved med at være, blive ved med at være den, hun er. Er der flere, der ønsker sig, at deres børnebørn skal det? Ja, det er ikke meget lækkert. Godt. Men altså, hvis vi nu må være lidt materialistisk, hvad så? Hvad ønsker du dig så? En hjemmelavet perleklæde. Jeg tror, du ville have en vaskeklud, men det er fint nok. Perleklæde er okay. Kan du lave sådan en? Nej, det tror jeg ikke. Nå ja, så bliver det nok bare kærlighed. Nå, ja. Du har en hjemmelavet perleklæde, men Julie, ja, du tæller ikke med i det regnskab. Nå, godt. Skal I danse rundt om juletræet? Er det mig, du ikke kan tælle, eller er det barnet? Det er barnet. Er det barnet, der står her? Er det ham her? Der? Der? Nej, der? Der? Ja, men jeg tror, der er styr på det. Ja, det er godt. Ellers så tilkender vi brandmændene. Og centermagten og sådan. Nå, skal I danse rundt om juletræet? Ja! Skal I danse rundt om juletræet? Ja! Ej, det skal I ikke! Ej, det kan I ikke! Ej, det nej, ved I hvad I gør? I vader rundt om juletræet. Jo, det gør I. Er det ikke rigtigt, I har? Man har en voksen i den ene hånd og en hæfte, eller de voksne har et hæfte i den anden hånd. Er det ikke rigtigt? Tid stille, børn. Nu snakker jeg lige med de voksne. Er det ikke rigtigt? Har I ikke et hæfte? Okay. I dare you. Ja, det er godt. Forstår I det der? I dare you. Ja, det gør børnene. Hvis I kan alle 8 vers af højt fra træets grønne top, så æder jeg julemandens hue. Er vi med på den? Hvad siger du? Første og sidste vers gælder ikke. Højt fra træets grønne top, og der er ikke noget med at google det. Glansen, spillemands billedstid op. Nu begynder... Vagt, du holder øje med, om de googler. Læg nu smuk din hånd i min. Ikke rør ved den rosin. Først skal træet vises. Siden skal det spises. Flot! Andet vers! Se børn, lille, nu går det godt. I forstår at... Er det ikke andet vers? Peter har... Nej, det passer ikke! Okay. Det passer ikke! Google det! Nej, men jeg har meget bedre det. Jeg har meget bedre det. Når man nu danser rundt om juletræet, kan man så godt have sin luftgitar med? Kan man ikke have sin luftgitar med? Åh, oh, det kan man godt. Mormor! Har du din luftgitar med? Yes! Det er altid, det er dejligt. Og så skal jeg bare sige... Centervagt, kig på mig på den fede måde. Er det rigtigt? Jeg bevæger mig derover. Du ser meget søgende ud der. Men det er, jeg bevæger mig herover, så står jeg derover, og alle, der kommer derover, stille og roligt, og med en kø, de får en krammer og et billede. Så mor og far,
have kamera, eller telefonen, eller videoen, eller bare hukommelsen klar, så går vi derover bagefter. Er I med på den? Er I med på den? Mor og far er festen, ikke? Ej, det er godt. Prøv at høre. Nu synger vi den ultimative fedeste julesang, så danser vi rundt om juletræet. Heroppe, så er jeg juletræet. Ej, det duer ikke, I falder ned. Ej, det duer simpelthen, det er for farligt. Prøv at høre alle sammen hernede, ikke? I går bare til venstre. Venstre. Eller er det højre om? Det er højre. Er det højre? Ja, så går I bare venstre højre om. Så fordi, så skal det... Men altså... Kan I nu have det godt? Glædelig jul! Glædelig jul! Mormor, glædelig jul! Så ses vi derovre! Kør med skramlet! Er I klar? På loftet sidder vi, hvorfor sidder andre der? Når det nede i stuen, alt det virkelig sjovt sker. Et nisseliv er alt for forudsigeligt og trist. Selv julemanden ligner efterhånden en turist. De blide juletoner og kagevenner-koner er gamle traditioner. Men hvorfor skal julen til ligne den, vi har set? Next! Vi vil have gang i den sangen. Vi er varm og sjang og tobangen. Ud med nisse hamster, ud med nisse øl. Ud med nisse ske, det er alligevel fuld af møl. Jeg vil have gang i den, klang i den. Vi har fester for den lange. Og hvorfor skulle man kede sig, fordi det er jul? Gør ligesom os, der julen bliver. Nisse rejste hjemme, hvor gik turen hen? Vi nisse rejser altid ud, men kommer hjem igen. Og hvorfor huden rød, når den kunne være violet? Og hvorfor er den spids, når den kunne være en kasket? For mit skyld kan I fjerne både juletræ og stjerner. Det er håbløst umoderne, men jeg vil meget hellere høre fed musik og danse til. Vi vil have gang i den sangen, mere varm og sang og tubangen. Ud med nisse øl,